elsker dig så sindssygt meget. Det er med stor sorg, at jeg må meddele på familiens vegne, at min far døde i går. At jeg indtræder som ny direktør i overensstemmelse med familiens ønske. Du er nødt til at indse, at det er fuldstændig nødvendigt. Hvor indbiler du dig? Og bo kvar i Stockholm. Jeg kan ikke flytte ned hit. Det er 900 menneskers liv, det handler om. Det er kun os to, vel? Du får 4 uger til at fremlægge en handlingsplan. Jeg mener simpelthen ikke, at du har erfaring nok. Så afskeder vi 200. Det er vigtigt at sende et tydeligt signal. Hvad fanden er du sidder og laver? Jens, hvad der sker? Jeg er blevet fyret. Er du klar over, hvad der er, du har gjort? Og du har fået mor med på den. Hvad fanden er det, jeg skal gøre da? Det går et rygte om, at du har flyttet penge ud af koncernen. Hvem starter sådan noget? Christoffer, har du tænkt dig at blive hjemme den her gang? Eller svigter du familien, ligesom du gjorde sidst? Har du været sammen med ham, Alfred? Åh, satan! Jeg kan simpelthen ikke overskue. Jo, du kan. Hvad sker der med hans fremmede?